Så fik jeg kopieret de der 20 videoer ud, og fik lavet 20 folder. Fik skrevet dem i en rigtig rækkefølge. Puttet tekst i. Og puttet på min playlist. Så nu mangler jeg at skulle lave 20 danske videoer med det her. Så der er så også... Det vil jeg lægge mig at lave nu, og klokken går lang tid. Så skal jeg også lige uploade de 10 videoer. Så... Det er derfor, jeg er svært ved at komme videre, fordi jeg sidder fast. Sidder fast mange dage, fordi jeg... Hvis det er bare lige 50 fly, jeg lige skal over, jamen det kan godt tage mig 10 dage eller så. Det tager mig mange dage, det er derfor jeg gør nu, jeg læser så mange på en gang nu. Jeg læser en masse nu. Så mens jeg læser, så står jeg på noget andet, som er relevant. Det er det, jeg har gjort nu, det er nødt til at stoppe nu, fordi jeg er ved at støtte på nogle gamle historiske ultralight fra 1930'erne, 40'erne, gamle motors, som jeg faktisk gerne var med. Så det vil jeg lige, men jeg vil lige lave det andet først. Så skal jeg lige uploade de her 10 danskere også.